Velkommen i hjemmestudiet. Mit navn er Niels Harbo. I dag skal vi lige se lidt på sådan nogle småting, som gør livet lettere i et hjemmestudie. Vi skal se på nogle små hjælpemidler, som er gode at have i studiet. Som ting, som man måske ikke lige har tænkt på, man mangler, men som min erfaring siger mig, at det er virkelig godt altid at have i nærheden. En af de vigtigste ting, hvis man laver sit eget studie, at have, det er tæpper, så man kan dæmpe akustisk dæmpning. Så tæpper i massevis. Der findes jo noget, der hedder noget professionelt tape, der hedder Molton, som også ovenikøbet er sådan noget, der ikke reflekterer, når man filmer, og som er rigtig godt til at dæmpe lyd også. Ja, det er rimelig dyrt, sådan noget Molton. Det her, det er bare noget almindeligt tape, der er købt i, eller meterstof, der er købt i Jysk. Det giver en lidt bedre lyd, formentlig, og det har man hele tiden brug for, når man skal optage ting for at forbedre akustikken, så har man brug for tæpper. Hvis du kender en flyttemand, så kan du måske få fat i de her grå, tunge tæpper, som flyttemænd bruger, når de flytter. De er også virkelig gode og kan bruge i studiet til at dæmpe med. Så skal man selvfølgelig have et mikrofonstativ. Her ser vi et helt almindeligt gængs mikrofonstativ med boomarm. Men et lille ting, som folk ikke så tit tænker på, det er faktisk at have sådan et lavt stativ her. Det er utrolig praktisk og smart i mange situationer, især hvis man skal ned og optage en stortromme eller en guitarforstærker. Der er nogle gange, at sådan et stativ ikke kan nå ned i de her kringelkroge, så det er virkelig godt tip at have to forskellige typer stativer i sit hjemmestudie. Strøm og strøm og strøm og strøm. Jeg synes, det er simpelthen altid rart at have masser af strøm, for hele tiden mangler man forlængerlinje, hvis man skal sætte en forstærker til pedalboard eller andre ting. Det skal man ikke have for lidt af. Og den her ovenkøb sådan spareagtig med en skin, så man kan tænde og slukke flere ting på en gang. Lommelygten her, den har jeg virkelig også haft meget brug for, men det er, fordi jeg har et studie, hvor jeg skal ned i nogle racks og rode lidt bagved. Så sker der jo det, at man har gaffatape. Det skal man også altid bruge. Der er altid et eller andet, der skal hæftes og klippes på. Men kender I scenen her? Dymo prætang, den har jeg også haft meget glæde af. Fordi med den kan jeg jo printe labels ud, så man kan sætte fast på mix og ledninger. Og sådan noget. Hvis man har mange ledninger i sit studie, så er det altså utrolig rart at kunne have hæftet tingene. Så man ved, hvad der er in og out og left og right og sådan noget ting. Tingene går også i stykker en gang imellem, derfor er det også meget godt at have sådan en måleapparat, som man kan måle, hvis det er kabel, der brummer. Jamen altså, hvorfor gå hen og købe et nyt kabel? Man kan måske bare lige måle på det, hvad det er for noget i det, der ikke virker. Hvilken del af det, der ikke virker? Klip derover. Loddekolbe. Og sådan noget som skruetrækker. Det kan man også altid bruge. Det her er en meget vigtig ting, som også er et godt hjælpemiddel i studiet. Et såkaldt popfilter. Det bruger man, når man indspiller. Nu står jeg her og taler her i sådan en røde NT1000 mikrofon, som optager alt, hvad vi siger lige nu, og det bliver også limiteret en lille smule. Det kører gennem en kompressor, inden det ryger hen i kameraet, som optager det. Så I kan høre nu, når jeg siger nogle p-lyde, pop, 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 så lyder det måske ikke helt super dejligt. Men hvis jeg lige putter popfilteret imellem, pop, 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 så kan man sangeren synge så meget punk og pop, som man vil, uden at det ødelægger optagelsen. De findes i mange forskellige kvaliteter, de her popfilter. Man kan købe nogle dyre nogen til 500 kroner, hvor at, der slet ikke forsvinder noget lyd, men at diskant og sådan noget kommer igennem. Man kan også købe nogle billige hende, helt ned til 75 kroner, men de er nok ikke helt samme kvalitet, når man køber dem til så billige penge. Hovedtelefon. Det synes jeg aldrig, man kan få nok af. Man mangler altid sådan nogle, og de kan jo også gå i stykker. Det her, det er nogle, et lille tip, jeg har haft meget glæde af. De koster kun 350 kroner. Monaco MD6100 hedder de. Dem har jeg brugt i overvis i mit studie og mixet mange ting med. Man kan jo også vælge at købe rigtig kvali hovedtelefoner, for eksempel som Sennheisers HD600. Så skal man op i omkring 2500 kroner, tror jeg, de koster for sådan en Sennheiser. Til sidst, det er altid godt at have lidt rasle ting her, en hjemmelavet ting, så tingene kan være lidt groovy, og hvis man arbejder med programmeret rytmer, så er det altid rart at kunne få lidt menneskelighed ind i det. Nu skal vi have dagens akkord.
lad os tage en C-vej.